Så jeg er den nye. Jeg prøver at lave nogle videoer om kanonslag. Og i dag vil jeg vise jer, hvordan man laver et mange heksyl ud om til et kanonslag. Men om nogle par dage, der vil jeg sende en video om, at jeg vil springe sådan en kæmpe herinde i stykker. Eller kanonslag. Eller hvad kan man sige. Den er ikke færdig med den endnu, men det kommer til at sige. Ja. Og så vil jeg vise jer, hvordan. Sådan der. Og så lader det. Og nu vil jeg vise jer, hvordan. Du tager proppen med her, og tager dunken ud. Og så retter den til lige. Så der bare den modsatte anden i. Og så tager du sådan en naptang, eller hvad man siger. Og så bare med sådan 2-3 gange nedad. Og så tager du bare fat ind på midten. Og så bare knækker du den. Og så tager du herinde. Nu er den godt nok knækket, men. Ja, sådan noget. Ja, måske en dårlig kopi eller noget. Men. Den kommer der i hvert fald godt til at se bange. Men håber jeg vil få nogle subscribers. Nu er jeg i gang. Men jeg vil også teste dem. Og det får jeg også lov til at se. Men først skal det lige. Eller må jeg først lige fyre af. Og I kommer til at se dem. Jeg bare husk at se. Okay. Det er inde på min kanal. Men bare husk at subscribe. Så kan du huske at se det. Og så har jeg lavet lidt til. Det var godt, den er ikke så stort, men. Altså. Men. Jeg skal nok gøre det med et andet tape end det her. Jeg tror ikke, det er særlig godt. Men. Jeg laver nogle par stykker lige nu, så I kan se. Og så laver jeg nogle store nogle. Det vil jeg så vise jer, hvordan man laver på et tidspunkt. Det bliver også sikkert nu. Jeg ved ikke, om den ligger et andet sted. Ja, må jeg huske, hvordan jeg gør. Men jeg har nogle par stykker endnu. Så det vil tage lidt tid. Jeg har ikke så nogen med at spole. Så jeg må bare gå frem i tiden. Men så ikke gå så sikkert. Men jeg springer også en PSP her i luften. Hvis I vil se det. Bare husk at. Men der kommer mere. Pis. Aha. Pis, den blev ikke god med. Men jeg skal huske at have en god lang lund. Men bare husk at rette den lige. Det kan godt være, det lunden ikke er lang nok. Men jeg kan også vise, hvordan man laver en lang lund.
Hvis I har spørgsmål eller andet, så bare skriv det. Men også viser hvordan man laver et kanonslag det her. Så bare husk at se min kanal. Så skal den nok komme. Og vi ser nok mange af mine, hvis I ser det overhovedet. Men også se, vi skyder også nytårskrutter med en af mine venner, så det filmer jeg. Men det bliver så bare en af en. Men så i næste gang, der vil jeg vise jer, hvordan man laver et større kanonslag. Så husk at subscribe, og det er min første video.